Ja, hallo. Ja, det her er en sno, og den er et rovdyr og krybdyr. Og krybdyr, de er vekselvarme, og de lægger æg. Og de kan finde på at bo og lægge æg i gammelt græs og kompostbunker. Og hvis vi ser på den sorte pil, kan vi se, at den har gule nakkepletter, og på den røde kan man se, hvordan det er, den snor sig. Og her ved den hvide, så kan man se, at den har en helt sort krop. Ja, her ser vi snoen igen, og der ser vi, at den har tunge ude. Og den lugter sådan set med tungen, og det gør den med, at tungen er våd. Og så får den sådan nogle duftstoffer ind på tungen, og så tager den dem tungen ind igen, og så tager den op i ganen, hvor så duften kommer op til dens næse. Og ja, her ser vi snoen igen, der er i gang med at spise en mus. Det er fordi, den lige har lugtet sig frem til den. Og allerførst så snurrer den sig rundt om byttet og kvæler det på den måde. Og så kan den, og selvom det her bytte er meget større end den selv, så kan den åbne sin kæbe i 4 dele, så den kan skille sine øjne ad, og også hernede ved kæben selvfølgelig, og ved hagen. Så det er sådan, der 4 dele, så den nemmere kan spise det.